Nej, okay. Jeg skal lige tale om beviset på toppunktsformlen. Så først skriver vi lige formlen op, hvilket er t, som er toppunktet, er lige med. Skal vi se her. Altså koordinaterne for det vil være minus b divideret med 2a, eller ja, divideret med 2a. Og anden koordinaten vil være minus d divideret med 4a. Godt. Så vi starter lige med at skrive vores formel for parabolen. Hvilket vil sige, at vi siger f af x er lige med ax i anden plus px plus c. Det kan vi så også illustrere med et koordinatsystem, hvor vi så til vores y-akse, x-akse her, x, y, hvor vi så tegner en parabol her. Sådan der. Så kan vi så sige, at der er tre forskellige y-værdier, man kan tale om. Et, hvor der er en løsning her. Den kalder vi så k, altså en løsning her, og en løsning her. En værdi her ved vores toppunkt kalder vi så p, hvor der er en løsning. Så der er en løsning her, kalder vi bare x1, og en løsning her kalder vi x2, og så har vi her x0. Så kan man så også tale om, at der er en streg mere her, hvor der bare ikke er q, hvor der så bare ikke er nogen løsning overhovedet. Så det vi kan sige er, at p er vores y. Så det vi egentlig kan sige, det er, at f af x er lige med p. Det betyder så også, at vi kan sige, at ax i anden plus bx plus c er det samme som p. Så kan vi så arbejde videre med den her, og så sige ax i anden plus bx plus c minus p er lige med 0, fordi vi trækker bare p fra begge sider. Det betyder så, at vi har et nyt konstant ved, så vores c i ax i anden plus bx plus, og så bliver det her vores nye c-værdi, som egentlig er c minus p. Det her, det er vores konstant. Det er med 0. Okay, så for at arbejde videre med det, så er vi så nødt til at få fat i formlen for diskriminanten. Og vi ved så, fordi vi arbejder med, at der er en løsning, så ved vi, at vores diskriminant er 0. Hvis vi arbejder med k her, så vil det så sige, at der er to løsninger, og derfor vil diskriminanten være større end 0, og hvis vi arbejder med q her, så vil det sige, at diskriminanten var mindre end 0. Men fordi vi arbejder med 1, så har vi sige, at det er 0. Så vi tager formlen, hvilket er b i anden minus 4ac er lige med 0, fordi vi ved, at vores diskriminant er 0. Så det vi tager næst, så ved vi så, at vores c-værdi faktisk ikke bare er c, men er faktisk c minus p. Så siger vi b i anden minus 4ac, som så faktisk er c minus p, er lige med 0. Og så opløser vi bare den her, så vi får b i anden minus 4ac plus 4ap, som stadigvæk er 0. Følger lige den herovre, for en sikkerheds skyld. Lige tage den igen, bare lige for at være helt sikkert på den. Så vi siger, b i anden er lige med 4ac, er lige med 0. Hvor vores c-led så er vores konstantled hernede, som faktisk er c minus p. Så vi siger, b i anden er lige med, minus 4ac, som så bliver 4a c minus p er lige med 0, som så bliver til, hvor vi så opløfter parentesen her,
til minus 4ac plus 4ap 0. Så for at arbejde videre, så flytter vi så trækker vi så 4ap fra begge sider, så får vi b2 minus 4ac er lige med minus 4ap. Men så kan vi så se, at det led herover, det er det samme som vores formel. Så det her, det er egentlig det samme som d. Så vi siger, at d er lige med minus 4ap. Og så skal vi bare have isoleret p, og det gør vi ved at trække og dividere med minus 4a på begge sider. Så vi siger, at dividere med minus 4a, hvilket så er p. Og det er så præcis den, vi har her. Så vi har fundet vores y-værdi, altså p. Der. Så ved vi så også, ud fra angrænsninger med en løsning, at man også kan finde, at vi kan finde x0 her, x0 ved hjælp af minus b divideret med 2a, hvilket er, hvad vi har her. Så vi ved, at vores x0, den her, kan man finde ved hjælp af minus b divideret med 2a. Og vi ved, at vores y, altså vores p her, kan man finde ved hjælp af minus d divideret med 4a. Altså den her. Så vi ved altså, at vores t er det samme som x0, x0 b. Hvilket så også passer til det, vi har her. Alright.